Hos Plus hjælper vi organisationer, partnerskaber og fonde, der arbejder missionsorienteret med at skabe en fælles retning. En mission starter altid med en nordstjerne, et klart mål, som alle aktører kan navigere efter. Vi understøtter i Plus, at retningen sættes i fællesskab mellem mange forskellige aktører, virksomheder, forskere, myndigheder og civilsamfund. Det er vores erfaring, at det tager tid at etablere et fælles. Men med et fælles sprog kan vi sammen sætte retningen, og det skaber ejerskab og engagement. At starte en mission er som at sejle ud i ukendt farvand. Den fælles retning, Nordstjernen, hjælper os med at holde kursen, også når vi skal navigere udenom skjulte skær eller pludselig stormvejr. På samme måde hjælper vi vores kunder med at fastholde retningen mod det langsigtede mål, og samtidig udpege de tippepunkter, hvor små forandringer eller gennembrud kan skabe store forandringer. Vi snakker ofte om tippepunkter i forbindelse med klimaet, som de afgørende negative øjeblikke, hvor selvforstærkende kræfter sætter ind og gør uoprettelig skade. Når vi i Plus arbejder med missioner, så bruger vi tippepunkterne positivt til at få øje på de kritiske øjeblikke, hvor en positiv forandring bliver selvforstærkende. Det kan fx være, når grønne brændstoffer bliver konkurrencedygtige i pris og tilgængelighed sammenlignet med fossile brændsler. Når det sker, flytter markedet sig. Investeringer, teknologiudvikling og udbredelse accelererer, fordi de grønne løsninger ikke længere kræver særskilt støtte, men kan stå på egne ben. Når missionpartnerskaber har sat en fælles langsigtet retning, skal den omsættes til handling. Det sker gennem en strategisk og progressiv projektportefølje. Vi ser projekterne i porteføljen som de vigtige byggesten i den bro, som vi gerne vil bygge mod fremtiden. Men der er også behov for mørtel, som binder projekterne sammen. Det er de forudsætninger, der muliggør forandringen. At de mange forskellige aktører kan samarbejde på tværs af de klassiske siloer, som vi kender. Og at aktørerne engagerer sig og investerer tid og ressourcer i missionen. Det handler også om at have de rigtige governance-strukturer, så der er tillid til missionen og transparens. Når vi taler om en portefølje af projekter, handler det ikke kun om at summere resultaterne fra de enkelte projekter. Men den virkelige værdi ligger egentlig i synergien, altså i det samspil, hvor viden, erfaringer og løsninger fra et projekt kan styrke eller accelerere et andet. Når projekterne de kobles, kan vi skabe læring og resultater, som ingen af dem vil kunne levere alene. Det er netop den ekstra værdi på tværs, vi gerne vil aktivere. For eksempel når et projekt har brugt mange kræfter på at undersøge, hvad det kræver at få godkendelse til at opstille et nyt anlæg, så kan andre, der skal opstille lignende anlæg, bruge den viden til at komme hurtigere i gang. I Plus hjælper vi partnerskaber med de strukturer og procedurer, der skal understøtte, at projektporteføljen bliver strategisk og progressiv. Vi bidrager til at skabe forudsætninger for forandring, så missionen ikke ender med at være et projekthotel, men lykkes med at skabe mere end sum af projekterne. For uden mørtel falder broen sammen. Det sidste er måske vigtigste element, når vi arbejder med missionsorienteret innovation, er læring. Her adskiller missionstilgangen sig fra den mere klassiske projektporteføljetilgang, som vi kender i forvejen. I Plus hjælper vi vores kunder med at arbejde strategisk med læring. Det betyder, at vi først hjælper med at identificere de beslutninger, der kræver ny viden. Vi opstiller de rigtige læringsspørgsmål, indsamler data og hjælper med, hvordan vi kan bruge den nye viden til at justere kursen. På den måde bruges læring aktivt til at genbesøge tippepunkterne, som missionspartnerskabet arbejder hen imod, og samtidig så bruges læring til at træffe beslutninger om, hvilke projekter, der skal føjes til porteføljen eller justeres. Læring bruges også på tværs af projekterne til at prioritere arbejdet med de muliggørende forudsætninger for forandring. På den måde bliver læring ikke bare en evaluering på sidelinjen, men en integreret del af arbejdet. Så når vi sejler mod ukendte kyster, så skal vi bruge læring fra projekter, fra aktiviteter og fra det økosystem, som missionen er en del af, til løbende at justere kursen mod missionens mål, nemlig Nordstjernen.